Nominat. Hoffnaren er i virkeligheden... Men tag bare ligesom ikke penge, hvis festivalen lukker. Jo, han gør. Og Vera, for at ære dig og din konge, vil vi gerne afslutte mysteriet på historisk korrekt vis. Lundspil? Nu skal I høre om en ekscentrisk regent. Hvis planer skulle følges helt stringent, en dag blev drastiske ændringer foreslået, hvor hverken ridder eller indjørninger blev forbigået. Selvom det ville få gyserne til at flyde, skulle der et stort nej fra kongens mund lyde. Vi kunne have tjent kassen, Avery. Der var ingen indjørninger i år 1390. Så investoren tog en fæl maske på og håbede på, at alt nok skulle gå. Jeg vidste, at han ville falde for det gamle savn. Den mønt kom rigtig nok til gang. Må vi få lov til at afslutte her? Tak. Et batteri fik liv i maskens øje, indtil det ned i tærten fløj. Åh, de her klokker rammer ind i mit øje. Klokker, væk med klokker! Bare rolig, Jan. Jeg skal nok tage over nu. Slippe væk med det, han troede, at han kunne. Blæ, blæ, blæ. I næsvis er over.